I dag er vi taget ind til den fynske opera, hvor der er prøver på en forestilling, der hedder Send in the Clowns, med Lise Næs, der synger sange af en, der hedder Stephen Sondheim. Nu skal vi se, om der er nogen. Hej Lise! Hej, velkommen til den fynske opera. Tak. Kom ind og hør noget musical. Ja. Isn't it rich? Are we a pair? We here at last on the ground, you in mid-air. Send in the clouds. Isn't it bliss? Ja, du er instruktør på den her teaterkoncert med Lise Næs, og det er med musik af en, der hedder Stephen Sondheim. Kan du ikke fortælle, hvad det er for en person? Jeg kan prøve i hvert fald. Stephen Sondheim, han er jo i dag en af de sådan store, gamle mænd på Broadway. Han er kendt som USA's måske mest betydningsfulde musicalskaber, og han er jo helt specielt, fordi han altid i det meste af sin karriere har lavet både musik og tekst. I dag han er manden bag utrolig mange kendte musicals, kan man sige. Han har Sweeney Todd, som er blevet filmatiseret med Johnny Depp, er en af dem. Vi har også lige fået en film for nylig med Meryl Streep og Johnny Depp igen. Han må have et eller andet med Sondheim. Men altså, vi har lige fået endnu en film, der hedder Into the Woods, som også er en af hans meget kendte musicals. Han har lavet Company, Søndag i en park med George, forestillinger, der har været spillet herhjemme, A Little Night Music osv. Man kunne remse titler op i timer, men det fortæller ikke så meget. Men egentlig så kom han jo ind lidt af bagvejen. Han var en meget begavet ung mand, der havde arbejdet lidt, eksperimenteret lidt med musicalformen og så videre. Men han blev hyret som tekstforfatter til West Side Story, hvor Leonard Bernstein, den berømte dirigent og komponist, skulle lave musik. Og så manglede man en god og anderledes tekstforfatter, der kunne lave Shakespeares drama om til musical. Og der kom Sondheim ind og skrev nogle fuldkommen fantastiske sangtekster. Og det kunne han sådan set, det var så godt, og han blev så berømt for det, kan man sige, så han sådan set kunne have levet resten af sit liv af at skrive sangtekster til andres musik. Men det var, havde han ikke spor lyst til. Han ville lave både musik og tekst. Og han ville også i hele taget lave en helt ny slags musical. Han var blevet uddannet, kan man sige, havde været så heldig at være i lære som stor dreng og ung mand hos den berømte tekstforfatter Oscar Hammerstein. I kender Rodgers og Hammerstein, Sound of Music, South Pacific, Kongen og Jeg osv. Store, gamle, klassiske amerikanske musicals. Og det var jo tit musicals, kan man sige, hvor det endte med, at det unge par, de får hinanden, og de lever meget, meget lykkeligt, de bliver gift, og så går tæppet ned, og så slutter forestillingen. Sondheim ville lave nogle musicals, som var stik modsat. Han ville lave musicals, der handlede om, hvad skete der så? Sondheims musical begynder, når tæppet går ned for de andre. Hvad skete der med det unge par, der blev gift? Hvordan levede de sammen? Er det svært at leve sammen? Og så videre. Så man kan sige, at Sondheim var manden, der tog Strindbergs ægteskabsdrama ind på scenen og lavede meget mere realistiske musicals om, hvor svært det kan være med kærligheden, parforhold, at holde kærligheden i live, om folks skænderier og gnidninger. I virkeligheden altså en meget mere realistisk, vedkommende og skarpe musicals. Også tit meget barske og sørgelige rå. Han tog en helt anden verden ind på musicalscenen, og det passede lige præcis med hans tid. Han kom frem i slutningen af 60'erne, og op igennem 70'erne og 80'erne leverede han det ene hit efter det andet, simpelthen. Just when I start opening doors, finally knowing the one that I wanted was yours.
Og det er jo ikke helt tilfældigt, at han skriver om det, fordi det har han jo oplevet som barn. Alt det der med skænderier, og at det går godt, hans far og mor blev skilt, og det kan man godt blive uden at blive uvenner. Men det blev de. Det blev de jo nok. Altså, det har da givetvis præget Sondheim, at han var et skilsmissebarn, og forældrene gik fra ham, mens han var så rimelig ung alder. Jeg tror, han var 12 år gammel, da forældrene gik hver for sig, og han blev sammen med sin meget, meget dominerende mor, kan man sige, som han også fik eller havde et forholdsvis vanskeligt forhold til op gennem livet. Ikke? Men det har nok præget ham på den måde, man kan sige, nede. Sondheim er jo kendt for sine satiriske og sjove og meget, meget veloplagte sangtekster. Ingen kan lave rim som Sondheim. Han kan rime på alt muligt, og det bliver sjovere og morsommere og intelligent, og det er sarkastisk, og det er skarpt og alt muligt. Men inde bag den der glatte, flotte, sjove overflade, der ligger der en dyb, dyb melankoli og en stor sorg i virkeligheden, som kommer til udtryk som for eksempel en af de hovedsange, vi har med i forestillingen her. Den, der hedder Send in the Clowns, som måske er Sondheims mest kendte ballade. En rigtig lille, trist ballade om at blive forladt, om at ikke at kunne blive gift med den mand, man gerne ville have været gift med, og som man egentlig troede, at man var elsket af, men det var man altså ikke, og det er man nødt til at erkende. Og det er en sang, som selv folk, der ikke kender noget til Sondheim, de kender tit Send in the Clowns alligevel, for de har nærmest, jeg lige vil sige, de har hørt den ved frysedisken i supermarkedet, de har hørt Barbara Streisand synge den på tv, de har måske været rigtig heldige, været inde at se musicalen, A Little Night Music, som har gået i New York for ikke så længe siden, hvor den også bliver sunget, som den er en del af. Men her i forestillingen har vi altså taget den ud af sin sammenhæng, og lad Lise sidde og synge den over på den der. Don't you love force? My fault, I feel. I thought that you'd want what I want. Sorry, my dear. But where are the clowns? There ought to be clowns. Quick, send in the clowns. What a surprise. Who could foresee I'd come to feel about you what you felt about me? Why only now, when I see that you've drifted away? What a surprise. I aften sad jeg og så Sweeney Todd, hvor der også er musik af. Sådan her, ja. Det er godt nok noget svær musik. Sweeney Todd er en af hans allerkendteste musicals, og det er næsten nogen steder ikke kun en musical. Den er op og strejfe opera. Det er stor, næsten klassisk baseret kompositionsmusik nogle af stederne. Ikke? Og den, ligesom andre af Sondheims musicals, er blevet opført både af operasangere på operaer som opera, og den er blevet opført af syngende skuespillere som musicals. Den kan ligesom begge dele, men det er et svært, og det er et barsk partitur. Ja. Men det er jo også noget af det fantastiske, Sondheim kan. Han kan tilpasse sin musik. Han har ikke én stil, sådan så alle hans musicals lyder ens. Mm. Handlingen, historien, personerne er udgangspunktet for ham. Ja. Og hvis han skal lave en barsk historie om en forfærdelig, blodtørstig massemorder af en barber i 1700-tallets England, så bliver musikken også derefter. Og det var så tydeligt i går aftes. Det er tydeligt, kan man sige. Ikke? Altså hele værket starter jo med, de skulle have en gysereffekt til at starte værket, dengang de lavede det. Og så fandt de på, de kunne ikke finde noget, der fik folk op af sæderne nok. Så fandt de på at lade lyset gå langsomt ned i salen, og lige pludselig lød der en meget, meget skinger fabriksfløjte. Så hoppede folk op i sæderne, og så var gyseren i gang. Så begyndte den. Det er en grusom historie, men den er værd at se, og vi har også et enkelt nummer fra Sweeney Todd med i forestillingen her. Ja, og den forestilling, hvornår kan vi egentlig se den? Jamen, den kan I se fra næste fredag og en uge frem. Vi har premiere fredag den 30. og spiller hele næste uge. Ja. Så der er mulighed for at komme på den fynske opera og se musicals. Det glæder vi os rigtig meget til. Tak skal du have. So the person could be hey, then you leave a person dangling.
Lise, nu den her forestilling med udelukkende med sange af Stephen Sondheim. Hvordan er Pierre og dig kommet på det? Pierre og jeg har kendt hinanden i mange år. Vi lærte hinanden at kende på Gladsaxe Teater, hvor jeg medvirkede i nogle store musicals. Og Pierre var ansat som dramaturg på teatret, og en dag, hvor vi sad og talte sammen i kantinen, så fandt vi ud af, at vi faktisk havde den her passion for sange af Stephen Sondheim og hans musicals. Og denne her teaterkoncert har vi faktisk skrevet på on and off de sidste 5-6-7 år, hvor vi har puslet sammen i sangen. Først var det sådan bare en koncert, tænkte vi, det skulle være, men så kunne vi godt mærke, at vi havde så meget på hjerte, vi gerne ville fortælle om den her fantastiske mand og hans musikalske univers og hans liv og de musicals, han har lavet, hvor der både har været fiaskoer og kæmpe store succeser. Og så begyndte vi at skrive på de mellemliggende tekster, og pludselig så havde vi en teaterkoncert. Og da jeg så præsenterede det for Jesper Buhl, så sagde han, det ville han gerne tage ind på den fynske opera, fordi man i år har haft et amerikansk efterår. Man har netop spillet Candide her, som er komponeret af Bernstein. Og Bernstein og Stephen Sondheim kender jo hinanden fra West Side Story, hvor de arbejdede sammen. Så amerikansk efterår på den fynske opera. Which it only makes a person gladly want you even more. I can understand a person if you said to go away. Det må da være utroligt svært at vælge noget fra. Det er jo Kill Your Darlings, som vi siger. Det er jo, altså alle sangene er jo nogen, jeg har levet med i lang tid. Og selvfølgelig så gør det ondt, men så er der nogle andre sange, som kommer til at blomstre mere. Ja. Sådan er det. Altså nu har vi hørt dig synge to i dag. Ja. Er det to, der betyder noget specielt for dig, eller er det fordi, du vil vise os, at det spænder over en meget sørgelig sang og en meget sjov sang? Både og. Altså, det er både to sange, som betyder rigtig meget for mig. Send in the Clowns er jo titlen på denne her teaterkoncert, og måske også den mest kendte Sondheim-sang. Og det er selvfølgelig også en måde lidt at lokke et publikum herhen, som at sige, Sondheim, hvad er det for noget? Men hvis man har en lille smule nysgerrighed over for musikdramatik, så kan man jo komme hen og lære meget mere, fordi jeg tager jo publikum blidt i hånden og fortæller ind imellem sangene om hans univers og hans liv. Og sangen You Could Drive a Person Crazy har jeg faktisk med, altså oprindeligt i forestillingen bliver den jo sunget af tre piger, men så tænker jeg, det kan jeg da let gøre selv. Så jeg synger jo alle de tre stemmer, kan man sige, i sangen. Og det er jo så nogle piger, der er blevet smadret sure, fordi den fyr, som de hver især har været på date med, han ringer aldrig tilbage. I could understand a person if he happened to be gay. But a person that till it's a person and the leaves are flat is crazy. Det er sjovt, det handler jo egentlig om det samme, og alligevel den ene sjov, og den anden sørgelig. Ja, men det er jo det, han kan. Altså han kan jo, under den der sjove overflade, der kan man jo godt mærke, at de stikker lidt, de er lidt sarkastiske, lidt satiriske, og det er det, han kan. Og så skal jeg jo også sige, at sangene synger jeg på amerikansk, og det har jeg valgt at gøre, fordi han er så vanvittigt dygtig til at lege med ord, med rytme og med ord, der for eksempel starter med L eller S, kan han bygge en hel sætning op omkring, og det kan simpelthen ikke oversættes til dansk. Og det er ikke meningen, at man nødvendigvis skal komme her på en fynsk opera og forstå al teksten i alle sange, langt fra, men bare man kommer ind i kernen af sangen, og det tror jeg bestemt, at I vil gøre og opleve, så får man ligesom det der tekstlige univers med, også sammen med hans vanvittigt smukke musik, som jeg skulle hilse at sige, er meget svær at spille. Så hvis man tror, at Bjørn, der sidder ved flyet, nogle gange spiller forkert, så må jeg bare sige, at han har øvet sig meget længe på at spille. Det er ikke lige ud af landvejen. Det kan virke sådan lidt disharmonisk også en gang imellem, når man hører det. Ja. Springer fra det ene til det andet. Og det er det også. Det er meget disharmonisk, men det er jo også hans måde at sige på, for eksempel, der er noget galt her. Så selvom jeg synger, ej hvor går det godt, så spiller klaveret en lille bit smule forkert. Ja. Det er for ligesom at vise, på overfladen går det godt,
Men hernede under, der er der noget, der ikke er helt i orden. Det er også pudsigt at kalde sådan en sørgelig sang, Send in the Clowns, ikke også? Men det er jo, og det er jo ikke en cirkussang. Nej. Men det handler jo om, at vi ved godt, at går man for eksempel i cirkus, og der sker et uheld, eller der er noget, der ikke lige er, som det er, så kommer klovnerne ind. Og det refererer til parforholdet eller ægteskabet. Ja. Når det ikke går så godt, ej, skal vi ikke lige tage på en ferie, eller skal vi ikke lige et eller andet? Altså, når man prøver at dække lidt over det, så går det nok lidt længere. Ja. Det er derfor, den hedder Send in the Clowns. What a cliche. Isn't it rich? Og du fortæller, at du holder publikum lidt i hånden, fordi hvis ikke man får lige de der små historier, du fortæller indimellem, så kan det være svært at forstå det hele. Men det kan man jo. Ja, altså jeg elsker jo at fortælle historier også. Ja. Og jeg lover, at jeg tager publikum blidt i hånden og fortæller jer ind i Sondheims lidt mærkelige musikunivers, så I vil gå ud herfra forhåbentlig og sige, det var faktisk ret interessant. Og hvis I synes, det var interessant, så kunne det være, at man kunne nå at komme to gange, mens jeg spiller. Ja. Skal der skynde sig? For det er da kun en uges tid, eller sådan noget? Ja, på fredag i næste uge, at jeg har premiere, og så spiller jeg kun til lørdag den 7. november. Jeg spiller kun 6 gange. Ja. Og der er jo ikke plads til så mange her på en fynsk opera, fordi vi har valgt, at der skal være små cafébord, hvor man kan sidde og hygge sig med et glas vin eller en kop kaffe, mens man er til teaterkoncerten. Så nu fyrer du den her med i stor stil, og så skal du ud og lave kirkekoncerter bagefter? Det skal jeg også. Der er 21 julekoncerter, der venter fra midten af november herfrem. Ja. Jeg tror, vi må ud og købe et par billetter til den her forestilling her. Du har i hvert fald gjort os meget nysgerrige efter den musik der. Det er jo godt, det håber jeg. Ja. Ja, og jeg kendte overhovedet ikke hans navn, før du nævnte det første gang. Nej, se nu, du er allerede blevet klogere. Ja. Ja. Der er sikkert en masse andre her på Fyn, Odense, der ikke ved noget om ham. Man skal bare være lidt modig. Ja. Ja. Vi glæder os. Tak fordi du havde tid til lige at snakke lidt med os. Gerne. Tak. You're a lovely person. You're a moving demon. I'll just admit to be trusted.